Ja. Nej, kom hen, skal jeg hjælpe. Nej, jeg filmer. Kom lidt længere hen. Horisont kom let version af hest. Ellers desværre smider sig ikke en regnefejl, men en personfejl ind. Så førstepladsen går til Lille Bosch på Lassør, og andenpladsen går til Sande i Lavstuen, Isabella og Nina. Og den vil vi gerne se til hest til pandeafgivelse lidt senere.